Så gør vi lige sådan der. Så kan I lige få lov at se ham. Min lille, bitte, søde, lille hundevalp, Bølle. Og I må huske at like alle mine film på YouTube. Det er sådan noget, man ikke kan vide på forhånd, at det er bare heldigt, at jeg ikke har lyd.